nu skal jeg høre drengene helt ned bagved os. Jeg skal køre jer herop. Kom så, drenge. Er vi klar? 3, 2, 1. Fantastisk. Det er ikke mig, der opfordrer dig til noget som helst. Det er ikke mig, der går og stritter unaturligt eller noget som helst. Jeg kommer og går under stille og roligt, og så får jeg lige klap i numsen. Og det er ikke mig. Ja! Oscar og jeg, vi er simpelthen landet i Billund, og det er fordi, at vi er simpelthen de nye værter til Solo OL 2022. Men vi går altså her lige nu. Lige om lidt, der er klokken altså 8, og så går vi altså i gang med det her store show. Vi skal op på en scene og stå, og der kommer sindssygt mange klasser i dag. Vi går simpelthen backstage nu. Det er backstage, og det er biblioteket. Jeg synes faktisk, at det er taktisk klogt af dem at ligge backstage ved biblioteket, for der er ikke nogen børn, der synes, at biblioteker er særlig fede. Så er der aldrig nogen børn på biblioteket, så det er jo perfekt, at det ligger herinde. Godmorgen, chef. Godmorgen, chef. Det er Cecilie, hun skrev. Ja, Cecilie, ja. Hun kom op og bankede på vores dør for at se, om vi var gået i seng kl. 10. Vi skal op kl. 6. Ja, lige præcis. Ja, vi starter kl. 6 her i 4 dage træk. I dag er nok en af de vildeste dage. I dag kommer der altså 85 klasser, og der er nok 15-25 børn i hver eneste klasse. Vi har skrevet altså sådan en hel pose her med autografkort. Ej! Nå ja, vores medvært. Det er vores medvært, Sibote. Ja. Roseborg, så hils på hende. Hej. Ja, ja, ja. Nå, chefen kalder. Ja, vi kommer. Vi kommer, chef. Så, nu er der travlt på. Nu. Den her. Lige med bunden i hovedet. Så jeg kører igen. Velkommen til skole-OL-finalen i børnenes hovedstad. Husk det der, børnenes hovedstad. Det er meget, meget vigtigt. Og så var det fedt at se jer. Hvad laver du? Jeg stjæler medalje. Stjæler du guldmedalje for børnene? Jeg vil have en guldmedalje. Jeg vil gerne have en guldmedalje. Det er tungt nok på lemmerken. Wow. Det er altså de her guldmedaljer, som børnene de får på. Der er selvfølgelig også bronze og sølv. Det er altså delt ud her til sidst på dagen. Men det handler om at have det sjovt, ikke? Det handler om at være med. Det er det jo. Er det ikke rigtigt? Jo, helt sikkert. Oscar, vil du have en guldmedalje? Jeg vil gerne have en guldmedalje. Fedt, mand. Vi har fået et botthorn. Det har vi simpelthen fået lov til at fyre af op på scenen, når det er, at de skal gå indmarsch. Vi går altså snart i gang med dagen, og vi skal snart op på scenen, så det bliver rigtig, rigtig spændende. Hold kæft, man. Der er altså kommet rigtig, rigtig mange børn. Det bliver rigtig spændende, det her. Vi går bag scenen nu. Nu er vi altså kommet backstage, eller det ved jeg ikke helt, om man kan kalde det. Det er sådan lidt bag ved scenen. Scenen er lige heroppe. Der er ikke sådan sindssygt meget her bagved. Det er bare, det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Vi er klar. Kan I have færdige vagter til jer, eller hvad siger I? Jamen, jeg har bestilt til autografskrivningen, har bestilt. Ja, det er godt. Der skal være en. Ja. Ellers så har vi Simone og lidt vagt også. I går. Vi ruller. Vi kører. Jeg ruller. God fornøjelse. Ja, tak. Vi skal give den gas i dag alle sammen. Er I klar til det? Ja! Er I friske? Ja! Er der nogen, der kender? Er der nogen, der subscriber? Sådan. Et par stykker. Vores medvært på scenen, Simone Rosenborg. Giv en kæmpe hånd. Vi har jo faktisk fået lukket hele byen ned. Jeg er spadet af rundt omkring til jeres løb og jeres aktiviteter. Er der nogle piger til stede? Ja! Kunne I mærke? Det rummer helt herop. Jeg fik kulde. Men drengen, vi kan ikke lade pigerne løbe med den. Det kan vi jo ikke. Så nu skal jeg høre drengene helt ned bagved os. Jeg skal køre jer herop. Kom så, drenge. Er vi klar? 3, 2, 1! Fantastisk! Det, der sker nu, det er, at vi skal i gang i motionsløbet og målstregen. Den er lige her. Jeg har fået lov at skyde løbet i gang med sådan et botthorn her. Vi tæller ned! Er vi klar?
2, 1. Sådan, så er Lukas den gang. En tur til alle sammen. Husk at passe på hinanden. Så er motionsløbet altså slut. Vi har stået op på scenen og kaldt alle børnene ind. Lige snart de kom over målstranden, havde de sådan, godt løbet, god tur. Det var det fedt at pege på mig, sådan, at du har løbet stærkt. Dem, der kom først over målstranden, de var lige ved at falde om nærmest. Ja, og imens så står vi på scenen og spiser chokolade. Så skal vi lige have en pause, tror jeg. Og så skal vi faktisk ud og besøge alle de her sejlevens. Det er nemlig sådan, at der går børnene rundt, og de er altså ude ved alle de her sportsgrene. Og der skal vi altså ud og besøge nogle af dem. Vi har en time til det, så vi kan nok ikke nå alle, men vi prøver på det. Vi kommer ud og besøger folk nu. Du må sige et ord til kameraet. Et ord. Ja. Hvad vil du så sige? Subscribe. Ah, det var fire ord. Det var fire, fem ord. Det er smart. Bare subscribe. Det er rigtigt nok. Ja, fordi jeg tager så mange billeder af jer jo, ikke? Så jeg har brug for lige, jeg holder så mange mikrofoner. Ja. Og de der telefoner kan godt være ret fedtet. Det er det. Hvad, leder du efter kæresten, eller hvad? Hvad siger du? Hallo. Hallo. Min væske af, Jule. Tag lige min væske af. Det er nemlig at se, at der er en menneske inde i den. Nå nej, jeg er på med den for helvede. På med den. Er det her, man kigger på dig? Ja. Kan du se mig? Ja. Hallo. Hallo, mand. Hallo. Hvor er du henne, mand? Det er Billys kæreste. Nå. Holder vi lidt pause igen nu. Vi har taget en masse billeder og snakket med en masse jer hele dagen. Det var super dejligt, og vejret er jo, altså, fantastisk. Hej, jeg har lidt svært ved at give high-fives lige nu. Vi holder pause nu, så ses vi senere. Så blev klokken simpelthen 2, og det vil sige, at vi skal altså op. Vi skal have taget en masse billeder, og der er faktisk allerede kø. Prøv lige at se her. Vi skal bare i gang så hurtigt som muligt. Be who you really be, shine from the inside. Så er vi altså kommet udenfor, og vi skal til at cykle. Vi har altså fået sådan nogle fede cykler her, som vi racer lidt rundt på, fordi vi skal ud til nogle... Nu får jeg solen direkte i øjnene. Vi har altså fået de her cykler, som... Jeg gør det her med lukkede øjne. Nu kan jeg se noget. Vi har fået de her cykler, fordi vi skal rundt til nogle forskellige aktiviteter og besøge børn. Nu har jeg sagt, at vi har fået cykler 10 gange. Ja, vi har fået cykler, ikke også? Og vi kører derhen. Nu cykler vi. Så har vi altså lige mødt den her. Vi har fået listen over skoler, der kommer i dag. Rigtig, rigtig mange. Og en bagside også. 79 skoler kommer der i dag. Så er så lige ud foran scenen nu. Vi skal til at have mikrofoner og have lyd på. Går vi altså op på scenen inden så længe og lige hyper folk lidt. Det bliver rigtig spændende. Der kommer 1900 mennesker i dag, så det kommer til at se rigtig, rigtig vildt ud heroppe. Vi er en lille smule spændte stadigvæk. Nu har vi prøvet det 2 gange, været igennem det 2 gange de sidste 2 dage. Så man er begyndt at være sådan lidt mere komfortabel i det, men det er stadig nøjeren. Men vi går i gang inden så længe. Jeg er så forstået, at jeg har skole og OL i gang. Nu skal vi alle sammen sige. Så har vi simpelthen været på scenen, og vi har simpelthen lavet motionsløb. Solen skinner, det er sindssygt godt vejr, det er så lækkert. Vi er helt vilde. Fantastisk, vi skal op og have noget pause nu og have noget vand. Og så skal vi altså bare ud til de her sejt events. Det er rigtig fedt. Vi lige se en pokal. Nej, prøv lige se. Så står de sådan her, og så får de børnechampagne. Og så går det helt om. Ja, ja. Og de kan ikke finde ud af at sprøjte med den. Nej, det kan de ikke. Nej. Det har de ikke fundet ud af, hvordan man gør endnu. Vi skal spise nu, og så skal vi altså videre. Vi har en lille smule stram tidsplan. Vi er simpelthen kommet ud til noget bueskydning nu. Jeg er lidt bange for den. Det ser vanvittigt ud. Og folk der her. Jeg går ind igennem menneskemængden, og der er simpelthen, der mærker jeg en lille blød børnehånd på min numse.
Det er ikke mig, der opfordrer dig til noget som helst. Det er ikke mig, der går og stritter unaturligt eller noget som helst. Jeg kommer og går under stille og roligt, og så får jeg lige klap i numsen. Og det er ikke mig. Var det dig? Nej, det var ikke mig. Det var ikke dig. Nej, for det var en lille hånd. Klokken er simpelthen blevet 20 minutter over 4. Vi har fået sagt farvel. Vi har holdt afslutningsceremoni. Vi har givet medaljer. Vi har givet pokaler. Der er blevet spurgt champagne for alle pengene i løbet af de sidste 4 dage. Og der er blevet taget billeder. Der er blevet skrevet autografer. Der er blevet givet en million high fives. Prøv at se, hvor hype hun er stadig. Hun er stadig på. Hun er oppe. Vi har været på 6. Klokken 6. Været på i 4 dage, og hun er stadig bare... Men i hvert fald, vi er færdige med de her 4 dage til skole-OL. Det har været en fantastisk oplevelse. Vi vil sige tusind tak til skole-OL, til alle omkring, til alle de frivillige, der har været her og hjælpe. Alle de søde mennesker, vi har mødt. Vi har mødt en hel masse af jer derude. Vi er super glade for. Tusind tak. Vi er så trætte. Vi har 3 timer i København, så vi skal altså bare hjem. Tusind tak, fordi du har set med på den her video. Hvis du godt kunne lide den, glem ikke at smide et like på den, og så i hvert fald abonner, hvis du ikke har gjort det endnu. Hvad er dit yndlingsmærke i græsslåmaskiner? Skriv det lige hernede i kommentaren, og så ses vi altså bare i næste video. Vi ses. Hej.